Goddag og velkommen til Mad med Rejsning. Mit navn er Kenneth Sølrev Rejsning, og i dag skal vi lave kogt vand med jødesovs og kikærter. Dagens gæst, seksolog Jørgen Ørting. Apropos agurk, hvad synes du om mad? Mad skal være erotisk. Når jeg siger erotisk, så mener jeg for eksempel østers eller muskat. Jeg skal heller aldrig gå i vejen for en god pudding. Hvad er så mest erotisk? Salt eller færs? Salt. Jeg forstår ikke helt, hvad du mener med det. Er det om sex eller hvad? Altså salt som i havbund. Nu skal vi se, hvordan man koger vand. Og Jørgen, siger du lige hik, når vandet koger. Nu vil jeg vise, hvordan man skræller en citron. Man tager en høvl, så det er vigtigt, at man skræller med uret eller i omkring 30 km højde. Pæk! Jamen, så koger vandet. Det skal bullerkoge. Det er bullerkoge her. Og nu skal vi så bare tilsætte ingredienser. Tun og krydderier. Dagens spørgsmål indsendt af Frelsens Hær. Oplæst af John Mogensen. De spørger, hvilke redskaber kan anvendes i et køkken, og hvilke kan frarådes. Ja, for det gælder jo om at have værktøjet i orden. Mine foretrukne redskaber er pisk og huskehænding. Jeg har en sjov lille historie om piskejøde. I gamle dage piskede man jøde, men fra 1939 til 45 døde 5 millioner jøder under jødepiskninger. Så man skal passe lidt på. Jeg vil fraråde al form for skeer eller sværd. Nu er vi nået til det tidspunkt, hvor maden er velfriseret og klar til servering. Vi vil benytte os af DK4's madanmelder Sigfred Moldavius! til at vurdere madens kvalitet og eller konsistens. Ja, velkommen til DK4 madanmelding. I dag har vi fået den opgave, vi skal prøve smage noget seksologisk føde fra Jørgen Ørting. Har jeg noget, jeg kan aske på? Aske skal der til. Nu skal vi til at smage på de seksologiske fødevarer. De er tilberedt med største omsorg. Og her har vi så den dejlige ret. Det hedder kogt vand. Så vi... Au, det koger. Ja, nu smager vi på suppen. Det er kogt vand, kikærter og masser af tun.